Halløj alle sammen, så er der TNT'er igen. Det er bare det der med at vise det frem, hvad det er, som der skal springes i luft. Jeg synes, det skal være en tradition, at jeg gør det på den måde. Nu skruer vi lige en lille smule ned. Når jeg så skal springe det i luften, så har jeg tænkt mig at lave det som en musikvideo med TNT-sang. Jeg kan ikke lige huske, hvad de hedder gruppen, men det finder vi ud af. Jeg har brugt sygt lang tid på at bygge alt det her. Nu skal den så lige loade. Vi kan lige se. Jeg har brugt sygt lang tid på det. Jeg har arbejdet på det i hele ugen. 5 timer hver dag. Sådan cirka. Det tog så rimelig tjept, men så derfor gik jeg over til næste. Og så tænkte jeg, at jamen, jeg kan da godt blive ved med det. Og det gjorde jeg så. Hopla, jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid jeg har brugt på det, men jeg ved, at jeg har brugt i hvert fald 3 eller 4 timer hver dag i de her 4-5 dage. Og nogle steder er der 2 lag, andre steder er der kun 1 lag, fordi det så kræver serveren, når jeg skal springe det i luften, så kræver det ikke så meget, men så kan jeg proppe TNT'er overalt. Jeg regner med, at jeg laver en tredje film med det her, hvor jeg har fyldt endnu mere ud. Hvis det er ok med jer. TNT. Og filmen den kommer så her på lørdag. Det glæder jeg mig til at se, hvordan det foregår. Hvordan jeg skal optage filmen. Men knappen den er så denne, hvor den sender 2 TNT'er. Så jeg håber, at I glæder jer til det. Og der er mange sådan trykker synes godt op, når filmen kommer her på lørdag. Skriv nogle kommentarer. Ha' en god dag. Alt magt til Minecraft. Ses.